Hej alle sammen og velkommen til en Rocket League video. I dag der spiller vi sammen med Inipro, eller vi siger John aka Inipro Gameplay. aka. Ja, og vi skal spille nogle Rocket League runder. Så yes. Jo, nå skal jeg bare starte den, og... Ja, jeg har pauset den. Det er lige meget om du pauser den, eller ikke. Jeg pauser ikke min. Nej, det gør jeg heller ikke. Og så er vi inde på mappet. I kan lige se Inipro Gameplay.dk. Vi kører bare, og af en eller anden grund så hedder jeg Player 15. Ja, det er pænt mærkeligt, men han hedder faktisk Gustav. Jeg hedder Gustav H, når jeg scorer mål, og når jeg... det hele, men jeg hedder Player 15. Første goal. Nej, han rammer stolpe, oh my god. Og det skal lige siges, at John, han har lige fået det i dag. Men jeg spiller som John. Nej, det er fordi, John, du har spillet det på PlayStation 3 eller 4? 4. Ja, så derfor så føler det. Men altså, jeg er stadig ikke særlig god til det. Fordi det er helt andre controls og bare sådan noget. Ja, men... Øj, så er der mål, så er der mål, så er der mål. Easy. Nu se, så er det bare... Destruction. Ja, det var... Okay, Du kører. Ej, hvad laver jeg? Jeg var lige helt... Jeg venter lige, fordi en af dem, jeg er lige præcis. Jeg kunne bare forudse en af dem. Det er sådan en rush bare ind på den. Og nok, John! Jeg kom til at lægge den ind over. Ja, det skal du bare huske at gøre, når det er nede ved deres mål. Og de skyder den så væk fra vores mål, så hjælper man jo. Ind over med den. Oj, John! Okay, den der var jeg seriøst ikke lige klar på. Jeg hoppede også alt for tidligt. Yes. Ramte jeg ikke dig? Jo, det tror jeg faktisk. Det tror jeg faktisk, jeg gjorde. Oj. Jeg var slet ikke ind over det, jeg var over. Ej, pis. Men hvis nu de skyder den ned, så kan jeg godt måske få den. Ja, det kan jeg godt, jeg har den. Nej, det havde jeg ikke, fordi jeg troede. Nu går de ned ved vores mål. De må ikke score. Det står 1-0 til os. Jeg har det fint. Nej. Okay, jeg skød den. Okay. Jeg skød den Au. væk igen. Au. Oh my god, man. John, du skal lige holde den. Prøv bare lige at ramme de der på der, ikke? Jo. Jeg har ikke noget boost. Nej, jeg kender det godt. Det føles fucking underligt, mand. Okay, indover. Den er indover. Ja. Den er indover. Nej! What? Jeg lavede et fail jump! Jeg kom til at klikke på venstre, hvor jeg skulle klikke på højre. Jeg kender godt følelsen. Fuck, man. Semi-pro. Det tror jeg ikke. Indover, dude, indover. Okay. Den kommer hurtigt. Nå, okay. Ja. Nej, pis. Fuck. Du skal bare klaske den ind i banden fra den rigtige side af, ikke? Jo. Hey, er det goal? Er det goal, Ja, mand? det er goal. Det er goal. Fuck, hvor godt. Der er noget lige at se min... Nå, må lige at se min boost her. Det gør Ja, måske. min boost. Prøv at se. Ej. Pis. De kan lige få den at se her. John, der, regnbue. Som Gustav har bare let. Lang tid. Ja, bare lidt efter. Det er pisse lang tid. Og så Men jeg ved ikke om tider her, det er sådan noget med, hvis man gør noget specielt, så får man nogle ting og sådan noget. Tror du det er sådan? Nej, det er det ikke. Du får bare random ting. Nej, pis. Kasse, det der var faktisk et pænt sygt skud. Jeg så det. Kom mig her. Prøv at kigge. Sådan helt derop, og så der, og så skyder den sådan lige der forbi mig. Okay, jeg nupper den. Nej, du gør. Og jeg fik first touch. Jeg har bare ikke noget sponsor, eller spawn. Noget nitro. Okay, kom så. Nej! Jeg tænkte lige rød den ikke over mod mig, så jeg hoppede bare sådan fucking hurtigt, og så... Okay, nu rører jeg lige til dig. Perfekto. Jeg vil bare prøve at lave sådan en... Nice. Yes. Det jeg mest hader, det er, hvis man kommer til at køre mod den på den forkerte side, fordi man vil ikke klaske. Okay, der er et kasse. Nej, fuck! Nej! Ja! Fedt. Okay, jeg har den. Hvis ham der ikke havde den. Jeg har den. Der ind. Nå, okay. Det var bare backflip. Oh my god. Der er ikke Ja.
Hvis vi scorer et mål, så skal vi ikke sådan, eller jo, det er lidt nederen, ikke? Men det er ikke sådan, at vi skal bare tænke, fuck, fordi så står den jo bare lige, ikke? Jo. Nej, jeg troede lige, hvis nu du bare lige stod der, så ville jeg lige kunne flippe op. Yes. Nej, Nej. nej, og så rører han der forbi den, mand. Jeg godt nok, jeg fik den lige klasket ned. Ja. Au. Nej. Nej. Jeg har ikke noget nitro, jeg kan ikke fange den. Er du sindssyg? Fuck du, prøv at kigge, hvordan jeg bare kører efter den. Jeg har bare ikke noget nitro, så jeg kan ikke fange den. Prøv at kigge. Jeg tror faktisk, du var sådan foran. Okay, du nåede bare den. Okay. Nej, jeg var sådan pænt langt bagved den faktisk. Var du? Ja, eller jeg var sådan ved siden af med de der nitro der, jeg ikke, så det var bare sådan. Eller jeg kunne slet ikke fange den. Ej, pis. Oj, bicycle hit. Dude, hvor bliver du af, når du får... Der vil få brug for dig. Lilleball. Ej, så nubber du det bare lige. Indover. Nej, jo, nej. Nej. Jeg blev også lige flækket. Fuck, jeg har spillet ringe i den her. Jeg skyder den bare ned til dem, altså sådan så. Yes, jeg nubber den. Så bliver det kraftedeme spændende, dude. Altså, dude. Og jeg kører efter You can do this. What? Jeg ramte den, og så ramte han den sådan også i luften. Nej, det er mål. Nej! What? Nej. What? Du. Hvad så? Ja, man. Lækkert. Destruction. Og destruction. Okay. Ja. Hvad får vi? Okay. Hvad får vi? Jeg fik hotshot. Hvad? Jeg fik sådan en body der. Okay, men vi ses i næste game. Ja. Synes også lige, vi er blå! Fuck fedt! Jeg kan bedst lide, når man er blå, kan du ikke også? Jo, fordi så er du turkis. Ja, lige præcis. Åh! Sorry, jeg ved ikke, om den ville have gået. Nej. Jeg ved... Nej, det er fint nok. Vi scorede. Jamen, jeg ved faktisk ikke engang, du kan lige selv lige prøve at kigge. Jeg ved ikke, om den ville have røget ind. Prøv at kigge. Ej, det havde den ikke. Havde den ikke? Ja, okay. Bare sådan, jeg tænkte bare, okay, bare få den klasket ind, inden de andre kommer og tager den, ikke? Du tager den. Jeg fik first touch. Hvor fuck lander den? Oh my god, man! Oh fuck. Dude! Jeg er henne. Jeg vidste bare ikke, hvor det var, jeg var henne. Den er... Okay, jeg troede lige, den røg ned til den. Nej, så snupper han der bare, mand. Nej, fuck. Jo, godt. Nej, Du, bare... Indover, hvis du kan. Yes. Okay, indover til den. Sådan. Nej, noget lige. Jeg kender godt det der, man bare ikke klikker til en, ikke? Jo. Ej! What? Jeg kunne have scoret den der! Jeg kunne have scoret den easy faktisk, hvis jeg bare havde... Der er en, der er sådan en flame. Ja, hvis jeg bare sådan havde taget mig sammen, altså sådan kørt, og altså jeg koncentrerede mig ikke, og så var sådan... Eller jeg tror godt, jeg kunne have kørt, eller scoret den. Ikke også, det er jo... Yes. Ja, prøv at se Gustav H. Ja. Det er fucking mærkeligt. Ja. Vi skal også lige se kassen. Og så mit nitro der, ikke? Faktisk. Jo. Jeg synes, det ser psykobeast ud. Den vil jeg faktisk gerne have. Skal vi bytte? Hvis vi kunne trade, så vil jeg gerne have byttet den, faktisk. Kom så. Indover, dude! Ej, jeg nåede det ikke lige. Jeg har bare ikke noget speed, så jeg tager lige den her 100. Jeg har ikke noget speed, og jeg tager lige den her nummer 100. Okay, jeg tænkte lige, du ville tage speeden, sådan så... Nej. Jeg havde bare den rørt ned på en spawn, så ved jeg bare ikke, hvad man skal gøre. Jeg ved ikke, hvor jeg skal skyde den hen.
Har du det ikke også sådan nogle gange? Jo. Hvor fanden skal den hen, ikke? Jeg er bare væk. Bare væk fra de andre. Fuck, man. Der skete det igen, det der med, at jeg ikke kan kende... Jeg har den. Super. Dude, det er din. Lækker. Nej. Yes, jeg havde ikke noget nitro. Nej, jeg røg lige forbi den. Det sker bare ikke det her. Okay, det står 200, jeg troede det stod 200. Det er fordi... Nej! Ej, jeg nåede det lige præcis ikke. Jeg havde ikke Fuck, det var ærgerligt. Mm. Vi gider ikke at se på det. Det var så hårdt. Det er sjovt. Mangler bare mig. Og der er vi manglet. Okay, jeg nåede bare den. Nej, det er ikke godt. Fanden lavede ham der skulle have taget den på deres. Det ved jeg ikke. Dude, har du den? Nå, okay. Jo. Ah, yes. Jo. Tager du den? Nej. Det havde jeg bare ikke lige løst. Nej! Nej. Fuck, det er sygt det der. Det var fandme godt. Pis, det Prøv var... at kigge. Jeg skyder den, og så rammer han den. Ja, okay. Jeg skyder den sådan klasse. Det var også net der mål, jeg lavede. Du tager den. Du har gulv. Kasse. Først. Destruction. Jeg ved ikke engang, hvad ham der. Destruction. Var en FK ham der? Ja, det var ikke okay, nu var den. Din mic blev lidt lav igen. Ja, men det var fordi, at... Okay, fint nok. Destruction. Skip nu, dude. Ja. Og der er jeg nu bare den. Jeg vidste ikke, hvad jeg lavede der. Ja, men yes. Okay. Så ødelagde det bare ved at score et mål. I så det ikke, fordi det var alt for ydmygende. Og de scorede til. De laver nogle lækre comebacks, gør de? Jo. Men så laver vi også lækre comebacks. Hvor er du? Okay, jeg har den. Du tager den. Håber ikke ham der, han ved, hvordan man kører ind. Det gør han tydeligvis. Okay. Men du ramte den stadig først. Jeg havde faktisk sådan en rør op der. Et over, dude! Den ligger i over. Ja, man. Jeg var lige bange for den. Ja, jeg kender det godt, hvad var det der. Prøv at se. Fordi jeg ramte den sådan ude på siden. Ja, sådan. Men det var stolpe ind, sådan cirka, ja, ikke? så skulle man lige have 2 mål. Okay, du tager den. Okay. Han røg sådan, han hoppede bare sådan fucking højt fra starten. Okay, jeg tager den. Nej, jeg har den. Eller, nej. Dude, den røg ind over. Nej, fuck. Jeg må gerne have den der speed der. Pis, ingen af os rammer den. Fuck, det var god den der. 5-5. Pis. Okay, comeback, dude. Comeback. Det var faktisk ret godt lavet, det der. Okay, jeg nåede. Så var det, der var nogle vilde redigeringer. Ej, for helvede, hvad laver jeg? Jeg ved ikke, om det er lovligt at spille så dårligt, som de gør. Fordi de spiller så dårligt, som jeg gør. Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god. Wow. Godt nok. Det var fint nok. Indover! Nej. Var det close? Nej, men jeg nakkede bare en. De hedder det samme, har du lagt mærke til det? Gør de det? Ja, jeg så bare, at den ene hed 2, så tænker jeg, om de hed eller havde det samme. Nej. Så jeg bare lige havde haft... Du har lige prøvet det fedeste af det hele. Det der, når man bare bliver klasket, og så man bare tænker, fuck, og så man lige får speed med. Ja. 30 sekunder tilbage. Jeg har den, dude! Oj. Ja. Nej! What a save! Fuck.
Ja. Dude, score! Nej! Nej, dude! Nej, dude, hvis du ikke har ramt den, havde jeg scoret. No. Hvis de lige har scoret det. Okay, what time? Okay, jeg tager den. Kom, dude. Pis, den røg over til os. Nej! Okay. Pis. Fish! Lort. Fuck. Det vi gør sådan her. At du lige tog Ja, den der. jeg skulle lige have hoppet nogen. Og jeg ikke tog den der. Din, det var sådan, jeg tror ikke du kunne sådan. Nej, jeg kunne ikke hoppe Vi højt ses nok. hen i sidste game. Ja. Jeg fik en hvad? Decal Mærkflam. Vi ses hen i næste game. Pludselig Ja. de hedder det samme. Fuck ham. Ja. Men hvad det her, nu har jeg fået sådan stjerner bag mig. Okay, altså Nitro. Ja. Så er det der, man skal lave den her. Jeg synes, jeg får alle de fede. Fede. Bare syver ikke. Så er det. Hvor du Jeg laver er bagved baner. Okay, så tager jeg den. Any pro gameplay. John han kører. Vores had map det her, John. Okay, jeg fik den faktisk skudt pænt godt op. Ja. Jeg har den, John. Nej, okay. Tæt på. Nej! Nej. Jo, Pis. nej. Det mindste er vi blå. Pis. Hvordan fanden er det, man snakker, mand? Pis. Det er bare på Det ved 1, jeg 2 ikke. og 3. Nej. Er det det? What I say? Jeg har altid bare skrevet det der nice shot i hånden. Okay, du kører. Okay, dude. Ind over, dude. Ja! Yeah! Woo! Jeg var lige bange for, at jeg ville blokke den Sådan. der, var. Ja, men hvad det her, nu i stedet for min tale, den siger sådan regnbuefarvet lyd, ikke? Nu siger den sådan, åh, altså sådan gud, altså sådan. Okay, jeg har den. Det har den. Okay, Jeg har rørt den først. dude! Samspil, mand! Hvis jeg havde scoret der. Ikke tag den. Ikke... Okay, Ja. de to. Ind over, dude. Okay, nu er jeg ikke ind over. Jo! Og så til mig. Jo! Jeg har... Nå, okay, fuck. Pis. Fuck, mand. Sådan irriterende ting, der sidder lige på mine bukser sådan. Ikke sådan med, vel? Og så, ja, easy. Easy win, easy life. Easy win, easy life. Det skal nok lyde godt. Ja. Hør du, hvad vi siger? Du skal bare ryste din krop, du tager den. Bare en advarsel. Jeg får 100 dislikes. Jeg vil få 100 Nej, dislikes. det er ikke om dig, der. Det er bare så hårdt, ja. Det er bare så hårdt. Du er du klar? Jeg tror, hvis jeg får dislikes, så er det over, hvor dårlig jeg er, mand. Hvorfor tænker du overhovedet på dislikes? Hvor bliver de af? Nå, min undskyldning det er bare, at jeg laver gemmeleje med likesene, og jeg har kun fundet dislikes. Ja. Indtil videre. Indtil videre. Yes. Værste det er, når så spiller, så sidder jeg mere sådan over i den ene side, end jeg gør end den anden.
Den står bare ude foran vores mål, mand. Jeg troede, du havde den. Skyd den væk. Oh my god. Yo! Man. Epic save. Kør indover. Ja. Indover igen. Så meget. Du skal bare ryste din krop. Mangler kun dig og Tug. Okay, du tager den. Bruger du speed, når jeg gør det her? Okay, det gør du ikke godt nok. Det gør jeg heller aldrig. Det er bare sådan, det ville være godt, hvis jeg havde gjort det. Eller jo, så hvis det rører over på vores side, så kører jeg bare direkte ud efter den, ikke? Mhm. Oh my god, vi brugte lige alt vores speed, gør vi ikke? Jeg får i hvert fald plafret til siden. Okay, den der var faktisk ret god, for den røg over. Hvis John bare ikke har sparket den tilbage. Jeg snakker om at sparke tilbage, mand. Kør, indover. Nej, mand! Miss! Han sagde bare fra starten lige inden close shot. Jeg kan sige close one, men okay. Og så er det det, jeg skal sige. Sådan her. Og dude, jeg skal sige sådan her på vand. Oh my god. Dude! Altså, nak den. Girl. Mine fælger er grønne, mand. Fuck, hvor fedt. De burde sgu da være guld. Men er det ikke på grund af lyset? Dude! Hvorfor skubber du bare til mig? Kører du det ind over med den? Nej, så står han sådan lige foran mig. Døde du? Jeg skulle da ikke dø det her. Oh my god. Så jeg har haft speed, havde jeg fået den. Hader når man ikke har noget speed. Man skal have det speed. Jeg bremser lige op på det. Nå. Oh my god. Oh my god. Det er din, John. Vi holder den, John. Nå jo, det er bare os, der skal score. Oj, man! Close one. Close. Og hvad fik breakout? Men det her, det var sidste game. Så vi kan også lige se Johns bil. Så like hvis I synes Johns bil den er fed. Og like hvis I synes og Gustavs bil er fed. vil vi sige tak fordi I så videoen. Og der vil være link til Johans kanal nede i description eller beskrivelsen eller ja. Down below, ikke? Så down. Let me know in the comments below. Gå derned, ikke? Og så gå ind på Johans kanal og så bare subscriber til. Men i hvert fald det eneste vi kan sige herfra, det er hej. Ikke Johans? Hej. Hej.